Hej alle sammen. Vi står herude på Solens Bagdysvej nummer 11. I 2018 blev huset genrenoveret. Som I kan se bag mig, så er der nyere tag og vinduer. Hvis vi rykker videre, er der en dejlig og hyggelig overdækket terrasse. Hvis vi rykker en tand videre, så er der en solvendt have. Hej, så har Jenan vist jer alt det udvendige, og nu vil jeg vise jer det indvendige. Kom med. Så kom vi indenfor på Sofus Bagdysvej. Som nævnt udenfor blev huset renoveret i 2018. Det har også betydet, at huset indvendigt har gennemgået den helt store renovering. Man får et nyt køkken, man får to nye badeværelser. I forbindelse med renoveringen blev der etableret en helt ny første sal. Og det gør nu, at huset det blandt andet også henvender sig til den store børnefamilie, som sætter pris på, at man skal være sammen, fordi huset her er lige til at følge ind i, så man skal ikke bruge unødvendig tid på renoveringen. Så kunne I tænke jer at se den her fantastiske bolig på Sofus Bagdysvej, så kontakt os allerede nu for en fremvisning på 6316 0101 og tast 3 for tavlen. Så viser vi huset for jer.